Altså det, som jeg gør lige nu, det er, at jeg mærker efter, hvordan ledenes bevægelighed er. Og med den her hest, så er det sådan, at da jeg begyndte at arbejde med ledene nede i bagbenene, for at prøve at mærke, hvordan det er, at de arbejder i forhold til hinanden, så var det sådan, at han, da jeg mærkede på knoglerne hernede af, at han ligesom lukkede lidt i hans bevægemønster herude på ydersiden. Men da det så var, at jeg holdt på det, hilede på det og arbejdede med det, så gav det rigtig meget fint efter, så det begyndte at ligge og vugge, som det skal. Og det man så på hesten, det var, at han tog en dyb vejrtrækning, og han pustede rigtig meget ud. Og det er selvfølgelig, fordi det er forløsende for ham, det er dejligt for ham, at det slipper. En anden ting, som gør, at jeg nævner det her og hans reaktion, er, at når man går og har et lidt skævt bækken, jamen, så vil man kunne begynde at gå og kompensere lidt skævt, men ned igennem benet og kompensere op til forparten og lignende. Men hvis det er, at man har en skævhed hernede, som er den oprindelige skævhed, ja, så kan den også forplante sig sådan, at bækkenet, at man begynder at gå sådan ligesom og tviste sig lidt for at prøve at aflaste. Og en af årsagerne til, at jeg udgiver den her bog, hvor at folk kan lære at hele på dyrene selv, og det er jo heste og det er andre dyr og sådan nogle ting, det er faktisk, at jeg bliver super ked af det, når det er, at jeg ser, at dyr har lavet en forstuning, eller de har ondt et eller andet sted, og folk de vil gerne kunne gøre noget, og dyrlægen siger, jamen det er okay, det her, den skal bare have noget tid og lignende. Hvis det for eksempel handler om en forstuning, jamen så folk så går de der og venter, men hvis man lægger hænderne på, og man ligesom får knogler og lignende til at stå i den rigtige position. Hvis vi kan prøve at tage et eksempel, det var, hvis han nu havde forstuet hovedledet her, så sker der det, at det er en forstuning, så kan det godt være, at senere får et stræk, og dyrlægen siger, okay, jamen han skal have noget tid, eller skal det langsom genoptræning eller lignende. Men hvis forstuningen er rigtig voldsom, så sker der det, at knoglerne de ligesom kommer ud af deres naturlige position. Og så kan man godt være heldig, at det bliver tiden for de der knogler inde på plads. Men nogle heste, og det der, jeg bliver så ked af det, det er, at de bliver ved med at have de der knogler, der står lidt skævt. Og ejeren går der og håber og venter, og hesten går for mere med ondt i maven over, at det her det kommer ikke til at fungere helt for mig. Og så synes jeg, det er synd for de ejere og for de dyr, der ikke har mulighed for at gå ind og lægge hænderne på deres heste og kan gøre noget med dem. Så det er der en af grundene til, at jeg har udgivet den bog. Det er, at jeg bare gerne vil have, at folk kan gøre noget selv.